Leif her. Jeg ved ikke med dig, men gennem tiden har jeg i hvert fald mange gange fået det råd, at jeg skulle sætte mig ned og lytte nogle soloer eller nogle fraser af. Og jeg må indrømme, at jeg har faktisk også selv ofte sagt til kolleger, elever og folk, hvor vi har siddet og snakket om det der med inspirationen, at det kan være svært at få nye idéer, og det kan være svært at udvikle sit spil. Jeg synes, det er et super godt råd. Problemet er, at der i princippet er der sådan ligesom fire undermenuer. Måske der er endda flere, men jeg synes, der er fire vigtige undermenuer, som jeg må indrømme, jeg har glemt selv og i talesætten, når jeg har givet rådet, og der er i hvert fald aldrig nogen, der har sagt det tydeligt til mig. Så det vil jeg prøve at gøre i den her video. Først vil jeg lige nævne de fire overskrifter, og så vil jeg gå lidt i dybden, og så give nogle eksempler på de der undermenuer, jeg snakker om. Den første undermenu er at blive bevidst om tempoet og taktarten, om det er 4/4, 3/4, 6/8, eller hvad det er, om det er lige eller shuffle, og så hvor henne i takten den her frase, du nu skal lytte af, hvor den kommer henne. Den anden undermenu er at gøre sig bevidst om, hvad er det for en akkord, det bliver spillet over. Er det en mol eller en dur? Er det en mol 7 eller dur 7 eller maj 7? Eller er det en helt anden type akkord, altreret? Hvad pokker det nu kan være? Der er mange typer akkorder. Den tredje, som jeg vil sige er rigtig, rigtig vigtig også, den tredje undermenu, som man nogle gange kan gå lidt kold på, det er det der med, hvad er det for nogle toner, der bliver spillet? Ikke hvad de hedder, men hvad er det for nogle værdier, de har i forhold til den akkord, man spiller over. Det kan være lidt træls, at jeg mig selv indrømme, at i starten, da jeg skulle lytte ting af, der havde jeg lyst til at springe det over og ikke gå så meget op i det. Men ved at gøre det, er det samtidig, altså hvis du bruger noget tid på det, er det samtidig også det, der gør, at du lynhurtigt, eller måske med tiden i hvert fald hurtigere og hurtigere, kan begynde at ændre de her fraser, du lytter af, og gøre dem mere personlige og tage dem ind i dit spil. Det kommer til at snakke lidt mere om lidt. Og den sidste vigtige hovedmenu, det er at ligesom i talesæt eller blive bevidst om, hvad er det for nogle teknikker, der bliver brugt, eller hvordan er det, det bliver fraseret. Fordi det er ofte det kombineret med tonevalget, der gør, at man synes, frasen er attraktiv, at man får lyst til at lære den. Tilbage til det der med den første menu, eller lad mig give et eksempel på det. Det er en frase, som fangede mig for mange år siden. Det var, da jeg hørte Robin Fords album Talk to Your Daughter, der spillede han en frase, hvor han jeg tror, han spillede G, nu spiller vi A i dag. At den frase, han ligesom startede med, var et eller andet i stil med. Men bare åbningen der. Hvad var det? Og så tænker jeg, det skal jeg lytte af. Det lyder rigtig, rigtig godt. For det første, så kan man sige, jeg har ikke lige styr på tempoet nu, men det, der i hvert fald er vigtigt i det her eksempel, det er at være bevidst om det shuffle. Fordi hvis jeg lærer det her riff med henblik på at bruge det i noget, så er det jo vigtigt, om det nummer, jeg tænker mig at spille i, om det også er shuffle eller lige, fordi ja, så kan det være, at det ikke hænger sammen. Og det er også der, tempoet er vigtigt. Hvis jeg nu lytter et riff af, som jeg synes er super fedt, fordi jeg skal bruge det i et bestemt nummer, men det nummer lige akkurat går tanden hurtigere end det tempo, jeg har lært riffet i, så kan det være, at jeg ikke kan bruge det, når jeg pludselig står i øvelokalet eller sammen med vennerne skal spille det. Det kan også være, at det nummer, jeg prøver at bruge det i, går væsentligt langsommere, så det pludselig ikke lyder så fedt, som det egentlig gjorde, hvis jeg i hvert fald ikke er bevidst om, hvad jeg skal gøre for at frasere det lidt anderledes, for at det kommer til at lyde lige så fedt. Så derfor så er det vigtigt at være bevidst om, hvad er det for et tempo, jeg spiller i? Hvad er det for en feeling, jeg spiller? Er det lige eller shuffle? Og så for også at kunne få det øget godt ind, så også at blive bevidst om, hvor er det, det kommer hen i perioden, hvis jeg skal tælle. For eksempel her, 1, 2, 3. Okay, det kommer som optakt til 4-slaget. Og det vil sige, når jeg så skal øve det, så øver jeg det på den måde, at jeg laver en 2- eller 4-takters periode, finder et eller andet beat, et eller andet loop, eller et eller andet, jeg kan spille det, og så ligesom så øver jeg den frase, jeg vil øve, eller den,
det, jeg nu skal indøve, og så indimellem, så siger jeg, så må jeg spille pluder, plader, pluder, plader, og så komme tilbage igen til den frase, som jeg ligesom skal skudt ind, fordi så bliver jeg bevidst om, hvor er det, den kommer hen i perioden, og jeg får også øvet det at komme ind i frasen. For det er tit det er også det, der gjorde, at det ikke lykkedes for mig i gamle dage, når jeg stod i øvelokalet. Fordi jeg egentlig ikke var bevidst om, hvor er det, den kommer hen, så stod jeg ved, hvor passer den, hvor passer den. Og så pludselig så var guitar-soloen forbi, jeg havde bare ikke noget at spille særlig meget. Da jeg så satte mig ned og for så kom videre til det med akkorder og toner, de næste undermenuer, så kan man sige, han spiller det over noget, det er sådan det der fantastiske univers i bluesen, hvor det hverken er dur eller mol. Han spiller i hvert fald temmelig mol-agtigt her, selvom det måske egentlig er en dur-akkord. Og så satte jeg mig ned og analyserede, hvad er det for nogle toner, han bruger. Han spiller fra kvinten til grundtonen, og så glider han fra syveren op til grundtonen igen. Så jeg blev faktisk lidt skuffet, da jeg begyndte at analysere det. Jeg tænkte, gud, det er egentlig super simpelt. Hvorfor lyder det så godt? Og så finder jeg ud af, at det er ligesom den, du går, dum. Både hvor det ligger henne rytmisk, og så at der er nogle korte toner, og så den, som han kan give rimelig meget energi, og noget vibrato. Og så en meget accentueret, eller en tone, der virkelig får meget energi, som man så glider op på. Og da jeg fandt ud af, at gud, det er faktisk rimelig enkelt tonalt, og alle de toner, de hører med i pentatonskalaen, jamen gud, så kan jeg jo egentlig tage den frase, og også spille den andre side af pentatonskalaen. Og det vil sige, at pludselig, så i stedet for at få én frase ud af det, så vil jeg lige finde ud af, hvad er det, der er nogle andre fingre, der skal bruges et par andre steder. Men så fik jeg pludselig 5 fraser ud af det. Og ved at sidde og øve de andre omlægninger igennem, så fik jeg faktisk endnu flere fraser ud af det. Eller det er jo den samme frase. Men mit ordforråd blev alligevel udvidet rigtig meget ved at øve det på den måde. Og det vil sige, så kan jeg egentlig sidde og sige, nu skal jeg øve og spille det forskellige steder i omlægningen, og jeg skal øve at starte det samme sted i perioden hver gang, så 1, 2, 3. At du kan se, jeg prøver at putte frasen ind og putter frasen ind forskellige steder, og så spiller jeg plud og plader ind imellem. Og det betyder på den måde, så bliver det en del af mit ordforråd, hvis man kan sige det sådan. Og det bliver mere en del af mig, og det er jo super fedt, fordi da jeg startede med at spille, så synes jeg, så kom det til at lyde som Lillesøren, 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 og så pludselig kom der et eller andet, der lød som en eller anden guitarhelt, Lillesøren, Lillesøren, Lillesøren igen. Ved at øve på den her måde, så bliver det ligesom mere en del af min, ja, af de ting, jeg nu spiller mit ordforråd igen. Og det betyder, så kommer det hele til at lyde lidt mere som bare Søren med tiden. Og det er jo, det synes jeg, det fungerer rigtig, rigtig godt for mig. Hvis man så skulle sige, jamen det der med tonerne og analysere dem i forhold til akkorden, det gjorde jeg før. Lige så snart man bliver bevidst om det, så betyder det også, at så kan man i princippet sætte det på spidsen og sige, nu vil jeg prøve at spille det riff, som der har fængslet mig på en eller anden måde. Nu vil jeg prøve at spille det på en anden tonalitet. Hvis man nu sætter det på spidsen og siger, nu tager jeg den her majakkord, og så siger, nu vil jeg prøve at spille det samme riff, men i stedet for, at det er sådan mål 7-agtigt, at det er så maj, dur maj 7 i stedet for. Så i princippet, så kan man sige, det første, spille fra kvinten til grundtonen er det samme. Så skal jeg glide fra den store septim op til grundtonen. Hov, det lyder ikke. Og så fra dur-tærten. Det bliver meget, meget rent i mine ører. Prøv lige at finde noget, hvor jeg kan holde den her akkord. Rent. Så måske så vil jeg allerede der sige, jamen jeg tillader mig at personificere det endnu mere og lave min egen fortolkning. Så i stedet for, så holder jeg lidt det samme type mønster, men så glider jeg fra 6'eren op til den store septim.
Og nu med kirkekor, ikke? Vi prøver her. Og hvis jeg så skulle spille videre, skulle den egentlig sige, men jeg får lyst til at gå ned og vende på den store tapin. Du kan nok høre, hvis jeg spiller det, så selvom Robin Ford han gik forbi ude på gaden, det sker nok ikke lige nu, men hvis han gik, så ville han ikke tænke, gud, det er da min åbningslinje fra Talk to Your Daughter. Han ville sikkert ikke kunne genkende det, fordi at det allerede er blevet æltet godt og grundigt ind i mit hjerne, og blevet lavet til, det er blevet rettet ind i forhold til min smag, og det er jo der, det begynder at blive interessant. Fordi så bliver de riffs, som man bliver tiltrukket af, de bliver bearbejdet, og så bliver de lavet til ens eget ens egen stil, ens egen fortolkning, ens egen smag afgør, hvordan det hele kommer til at lyde. Det synes jeg er super vigtigt, og det er jo derfor, at man går ud og lytter til forskellige guitarister. Det er fordi, de lige præcis har den smag, den stil og den måde at fortolke og frasere på, som tiltrækker en, eller man synes, det er rart. Hvis jeg skal konkretisere det lidt, så kan man sige, hvis du synes, det er svært at tage en frase som den her og rykke gennem pentaton, så vil jeg sige, at den første bog, jeg har lavet, Reifs Riffs, den handler kun om fraser inden for pentatonen, hvor man tager starten en super enkel frase og rykker gennem første omlægning, og så med tiden bliver det mere og mere komplicerede fraser, der bliver ved med at komme varianter af dem, og så man rykker igennem alle omlægningerne, så du kommer til at lære pentatonen rigtig, rigtig godt. Hvis du synes, at det kan du godt, og det sidder i skabet, så bare klø på med at lytte rigtig meget af. Hvis du til gengæld vil gerne gøre det samme inden for kirketonarterne, og måske ikke føler dig så stærkt der. Kirketonarterne, det er alt dem med maj 7 og mol 7 og mol 7 b5 og alt sådan noget. Så min anden bog, Reifs Riffs, gør egentlig det samme, lidt tilsvarende det, jeg prøvede at gøre med det her Robin Ford-inspirerede riff lige før. Men med alle mulige egne figurer, og hvor der også bliver lavet tusindvis, det gør der ikke, mange varianter af det, og som bliver kørt igennem alle de forskellige modes. Og begge de bøger giver ligesom et form og et forløb, så man får lært nogle fraser, man får lært at lave varianter, man får lært at lave sine egne varianter, og man allervigtigst, man får lært de forskellige skalaer, omlægninger og farver at kende, og får det skudt ind i fingrene, sådan at man med tiden kan bruge det, og med tiden så bliver det, men også hurtigere og hurtigere, til når man lytter de der ting af, og skal prøve at konvertere dem til noget selv. Trøsten er også i starten, hvor det kan tage lang tid at finde ud af, hvad er det egentlig for en skala af det her. Det kommer heldigvis også til at gå hurtigere og hurtigere med tiden. Og så samtidig får man jo lært noget musikteori. Det er jo rart. Og det er jo motiverende at lære det musikteori, fordi man pludselig kan se, jamen gud, de her ting, jeg lærer, det kommer jeg faktisk til at kunne bruge over andet end lige præcis den her akkord, jeg lige sidder og lytter på lige nu. Jeg håber, du synes, det her video er inspirerende, og hvis du gør, så håber jeg virkelig også, at du vil like og dele og abonnere. Det betyder rigtig, rigtig meget for mig. Også hvis I kommenterer. Ideen til den her video var faktisk, fordi jeg så nogle kommenterede forskellige steder og skrev om den her problematik. Jeg bare tænkte, au, det skal jeg da lave en video om. Så det betyder rigtig meget at kommentere og abonnere, så du er sikker på, hvis du skriver om noget, at du får set, at der kommer videoer op om det, eller om noget andet, som forhåbentlig du også synes er spændende. Eller sådan noget. Og så ved jeg ikke med dig, men nu vil jeg i hvert fald øve mig, og så håber jeg, at du får en rigtig, rigtig god dag. Hej så længe!